I dag er det den 16. december, og vi vil vise jer et fint strikdesign. Start altid med basecoat og den ønskede farve, og her de 30 sekunder. Derefter bruger vi en pensel og tegner en streg ned gennem neglen. Det må gerne være en lidt tyk streg. Og så tegner vi igen en streg i siden og i den anden side. Og det hærder vi i 30 sekunder. Og så lægger vi en mat topcoat og hærder igen i 30 sekunder. Så tager vi en tynd linerpensel og tegner streger ned langs neglen. Og vi bruger samme gelbodiesfarve, som vi har brugt til at lave striberne. Og så tegner vi en streg på langs, så vi egentlig forbinder vores mønstre. Og så drysser vi med akrylpuder eller glimmer. Og så hærdes der i 30 sekunder og børstes af. Og så går vi i gang med at lave et nyt mønster i samme farve som vores bund. Så bruger vi en dotting tool til at lave nogle små prikker på den ene side og på den anden side. Og så drysser vi det hele igen med akrylpuder og hærder i 30 sekunder i lampen. Når den er hærdet, så børster man akrylpuderen af og tørrer med en fugtig pads med gel wipe. Og så har du et fint stribet strikdesign.